Aftens værter er Mikkel Mørkholt og Lisbeth Signe. God aften og velkommen til Min News. I aften skal det handle om kriminalitet i Danmark. Der bliver begået mindre og mindre kriminalitet i det moderne samfund. Vi lever i en retsstat, hvor vi straffer folk for deres kriminalitet. Alligevel er der faktisk mange, der bryder loven. Hvis straffen bliver hårdere, vil det så være mindre kriminalitet. Hvad er formålet overhovedet med, at de bliver straffet? Og hvordan undgår vi kriminalitet? Undersøgelser viser, at faktisk næsten halvdelen føler sig utryg ved at gå alene om aftenen. Hele 67% svarer, at de tror, det er indvandrere, der begår mest kriminalitet i Danmark. Vi har været inde i Middelfart by for at snakke med Mogens Hansen om, hvordan han ser på kriminalitet. Synes du, straffen er for lav i Danmark? Det afhænger lidt af for hvad. Ja, med mord. Ja. Nej, der kan man sige, at der går den jo op til livstid, eller man kan sige, der er også den der hedder anbringelse uden tidsstraf, altså, og det er nærmest forever, ikke? Så der kan man sige, der kan man jo ikke gøre mere. Og det skal man nok heller ikke gøre, altså. Dødsstraf er udelukket, ikke? I hvert fald som det er nu, ikke? Hvad tror du, man kan gøre for at formindske kriminalitet? Det kan man blandt andet ved at være aktiv og fortælle folk, at de skal opføre sig ordentligt. Og sørge for, at folk har nogle aktiviteter, de kan gå op i, så de ikke falder til kriminalitet. Og sørge for at have et fornuftigt socialt system, der fungerer. Fordi meget af det er jo også grundet af, at folk kommer i økonomisk udfør, så de begynder at lave lidt små ting, som så accelererer. Ja. Hvem tror du laver mest kriminalitet i Danmark? Altså indvandrere eller danskere? Ja, der er jo langt flere danskere, end der er indvandrere. Så svaret på det spørgsmål vil nok være danskere, på grund af, at de er klart overtal. Hvad synes du om, at næsten halvdelen af unge de er utrygge ved at gå om aftenen? Ja, det er ikke så godt. Og det skulle meget gerne laves om. Men det er nok et problem, der tager nogle tid at få det gennemført, fordi jeg kan godt forstå, at de er lidt nervøse, fordi der er sket meget fra jeg var lidt yngre til i dag. Blandt andet er der langt flere stoffer, og de unge har lettere adgang til sprut, end vi havde. Ikke? Og dermed så er det sådan en krudtønde, der engang med eksploderer, fordi folk bliver lettere ophidset, og så kommer slagsmålen og sådan noget. Ikke? Ja. No problem, så. Vi har undersøgt, om det vil hjælpe, Vi har undersøgt, om det vil formindske kriminaliteten, hvis man får en hårdere straf. Mange unge lader være med at begå noget kriminelt, for de ved, at en plettet straffetest kan føre til en dårlig fremtid. Straf kan derfor have en forebyggende effekt. Omvendt viser mange undersøgelser, at højere straf ikke fører til mindre kriminalitet. Lovgivning og straf er altså ikke nok til at forebygge kriminalitet. Vi ved med rimelig sikkerhed, at længere straf giver større risiko for, at gerningsmanden bliver kriminel igen. Folk bliver straffet for at skræmme de kriminelle og borgerne i Danmark, så det ikke gør noget kriminelt. Vi har fundet 3 muligheder til måske at kunne formindske kriminaliteten i Danmark. Det kan fx være ved at hjælpe unge, der er svært i skolen eller i familien. Lektiehjælp, gode fritidstilbud eller voksne, der kan støtte de unge, kan også være en god idé. Hvis du låser en cykel med en god lås og lukker den værdier godt af, kan du måske undgå at blive et offer til kriminalitet. Man kan indrette byer, boligområder, butikker og bygninger, så det er svært at begå kriminalitet de steder. Man kan fx sætte god belysning op de steder, hvor det er mørkt. Så er det svært at skjule sig for en gerningsmand.